Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video. I dag der skal vi spille et helt nyt spil på min kanal. Som I husker måske, som nogle af jer måske ikke husker, så for ikke så lang tid siden, der var jeg ude til sådan et arrangement, hvor man skulle prøve at kæmpe sig med det her spil for Honor. Og i dag, der skal vi fandme prøve at spille det. Og det her spil, det har jeg aldrig prøvet at spille før. Det er den open beta, man kan downloade det gratis. Så I kan altså gå ind og prøve det, hvis I prøver det. Så det bliver spændende. Jeg har aldrig prøvet det før, så jeg er totalt newbie. Det kan jeg godt fortælle jer lige nu. I hvert fald står der, at vi skal vælge, hvem vi vil slås for. Vi skal vælge Knights, Vikings eller Samurai. Og jeg tænker lidt, at Samurai kunne være sejt nok, men det er bare Knights og Vikings, det er sgu meget fede. Jeg tænker, at vi prøver Vikingerne, og så ser hvordan det går. Lad os se, what the fuck, man. Okay, nu skal vi så create et emblem. Det ser sgu meget flot ud, det der. Okay, jeg tænker, det bliver det der. Jeg ved ikke, det kan ikke være så vigtigt med vores emblem. Men det er vores emblem. Jeg er faktisk ikke helt over, what the fuck. Det ser faktisk meget spændende ud, det her. Det er sådan noget, det er jo sådan noget fucking middel eller noget, hvor man skal slås. Det bliver sikkert meget interessant spil. Okidoki, lad os se her. Hvad fanden, det skulle da meget levende, det her spil, man. Hold da kæft. New mission, hvad fanden? Okay, lad os se her, vi skal prøve den her. Nu er vi på, nu sådan der vi tager os ind. Og så skal vi bare prøve at trykke alt. Okay, så skal vi ind på den anden, alt. Okay, vi skifter sådan der, okay. Okay, så skal vi skifte, hvordan vi vil holde vores økse, eller hvad det er, bare ved at skifte på musen. Det skulle da meget nice. Okay, nu kommer der en, vi skal slås med, tror jeg. Holy shit, man. Er vi klar eller hvad? Vi lukker os ind på ham nu, Er han klar til tæskeren eller hvad? Er han klar? Kom bare. Jeg tror vi skal starte med at blokke. Vi skal starte med at lære at blokke. Okay, nu skal vi holde hernede. Okay, hvad vil han? Vi skal holde hernede. Boom, nemt blokeret. Skal vi holde hernede. Okay, nemt igen. Okay, nu skal vi så nu også der skal lære at slås på ham her. Er I klar? Flæk ham. Boom, sådan der. Ud med ham. Oh, what the fuck. Okay, er vi klar? Dernede. Nemt. Er vi klar på et hårdt attack? Det var et hårdt attack. Boom. Nej, der blev blokeret. Boom. Og jeg er klar, han dør nu, mand. Han er ude ham her. Det er nemt jo. Det er nemt sådan der. Easy. Man kan også rulle fald, man ved at trykke i mellemrum. Der ruller man sgu lidt. Okay, nu står der, vi skal ind og overtage A-zonen. Og man løber hurtigt på den sædvanlige knap kontroller der. Vi skal ind og nakke den her zone. Er der nogen, vi skal slås? Vi skal lige nakke ind ham der. Er I klar? Er vi klar med flækker ham eller hvad? Vi er klar. Han skal ikke tro, han er ham der. Bum. Der kom det et godt slag ind der. Blokerende højre. Shit. Okay, han er ikke dum, ham. Han er ikke dum. Shit, den er svær, den her. Bloker højre igen. Og så smadrer ham venstre. Nej, det gjorde vi så ikke. Smadrer ham venstre. Smadrer ham nu, mand. Han er ikke dum, ham her. Det er han sgu ikke. Ja, der var han ned. Bloker højre. Vi blokerer højre igen. Og så smadrer vi ham i venstre side. Boom! Nemt, mand. Fuck, er du dum et slag, Fuck, de er nemme, de her. Det er bare sådan et slag. Et fucking slag. Au, for helvede. Det er bare sådan, at de rører med et slag. Det er ikke engang sjovt, det er bare ud med dem. Shit. Ud med dig. Også dig. Væk. To på en gang. Og væk. Væk med jer, mand. Prøv at se, altså, jeg vil heller ikke lægge mod mig ham her, hvis jeg var mig selv. Fordi ham her, jeg kan smadre søst alt. Prøv at se, han vader bare igennem det hele, mand, sådan der. Han siger bare, hvem fuck. What? Et sygt slag. Okay, vi skal reach zone C, det deroppe. Vi skal derop. Ja, væk med dig, mand. Også dig, væk med dig. Og dig, væk med dig også. Derop med dig, der. Kan vi kravle herop? Vi kan fandme kravle herop, mand. Prøv at se, hvor hurtigt vi er. Vi siger bare later. Shit, mand, der er lige en missionak her. Kom her, bait. Han er ikke nem, ham her. Han er ikke nem. Han vil godt slås. Shit, den gjorde den der. Nu smadrer vi ham. Nu gider vi ikke mere. Sådan der, væk med ham. Hvor er han henne? Fuck, hvor smart. Så skal man sådan der hoppe væk. Lige han slår mig ved sådan der ved mellemrum. Og så hvis jeg vil til siden, kan jeg bare gøre sådan der. Bum. Og hvis jeg bagud, kan jeg bare lige gøre sådan der. Og så kan man slå ham igen. Fuck, hvor smart, mand. Han er næsten død, ham her. Han skal bare lige have et slag på højre side. Bum. Og bum. Der døde han, mand. Væk med ham. Gutter, vi kommer ud i free mode nu, tror jeg. Så nu kan vi sådan der gøre, hvad vi vil. Men stadig tror jeg, at vi skal forsvare dem eller noget. Jeg er ikke klar over det. Jeg er helt ny til det her spil. Nu er vi sgu ud og slås i free mode, tror jeg. Og nu, de kæmper sgu lidt imod nu, synes jeg. Det gør de. Hvor er du dum, så i det slag, mand. Jeg smadrede 3 eller 4 på en gang, mand. What the fuck?
Oh my god, jeg skal væk. Jeg har ikke så meget liv. Jeg skal væk. Jeg skal væk. Alright, gutter, jeg tror, jeg vil ende videoen der. Som I så, var det et lille indblik i, hvordan det her spil kommer til at være. Jeg tror, det kommer til at være en del federe også. Det var i hvert fald allerede fedt, den her demo. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville kunne lide spillet så meget, men jeg lavede mig faktisk lidt i det gjorde jeg. Og jeg har ikke undskyld for det her headset nu, men det vil jeg gerne undskylde for nu, fordi det er rimelig skrald. I hvert fald, gutter, hvis I kan prøve det her inden, jeg ved ikke, hvis I prøver det her spil inden det rigtig udkommer, så kan I downloade den gratis beta. Og hvis I vil vide mere, så kan I tjekke beskrivelsen, så kan I også komme ind og læse om spillet og sådan nogle ting. Så der vil være link til det nede i beskrivelsen. I hvert fald, gutter, så vil jeg gerne sige tusind tak, for at I med på video, hvis I kunne lide den, og gerne måske vil se mere af det her spil i fremtiden. Det er ikke sikkert, at jeg kommer til at lave det, men hvem ved, det må tiden vise. Så kan I med at smide et like, og den nye på kanalen, så kan man subscribe, det er så stor pris på. Hvis du vil se en anden video fra mig, kan du trykke derover, og hvis du subscribe til mine 2 kanaler, kan du trykke derover. I hvert fald er der ikke så meget mere at sige end gutter, vi ses bare igen i morgen. Tak fordi I så med. Hej.